Velkommen til Stemmerne fra Stuen, hvor vi i dag vil dykke ned i pædagogens udvikling og professionsidentitet. Hvad betyder det egentlig at være pædagog i dag, og hvordan har de sidste 20-30 år ændret sig? Med mig i dag har jeg 3 spændende stemmer i studiet. Ulla, som har over 25 års erfaring. Hun har både været leder og har været på socialt speciale, dagtilbud og skolefritid. Jeg har også Bettina, som også er uddannet pædagog, der har mange års erfaring inden for skolefritid. Og så har jeg også taget en forælder med, Emilie, som er mor til et barn i børnehave, som har en del udfordringer. Og mig selv er Monique, og jeg vil gerne guide jer igennem samtalen. Lad os starte med dig, Ulla. Kan du egentlig mærke, at den pædagogiske profession og det pædagogiske fag har ændret sig de sidste 20-30 år? Ja, altså nu når jeg tænker, har det helt bestemt ændret sig. Der var større vægt på det relationelle og det frie legende rum. Altså dengang var der rygerum, og man gik topløs rundt. Man var ikke bevidst om, hvordan man gik klædt dengang. Man var mere nærværende og omsorgsfuld. I dag er der langt flere krav om dokumentation, læringsmål og evalueringer, hvor omsorg og nærvær ikke bliver vægtet så meget. Vores fag er blevet mere akademiseret, hvilket på nogle måder er godt, men det har også bare fjernet noget af det spontane, synes jeg. Hvad tænker du så? Er man ikke nærværende den dag i dag? Ikke lige så høj grad, som man var dengang, synes jeg. Man vægter mere på det dokumentation, end man gør det nærværende. Kan du genkende det, Bettina, det som Ulla hun siger? Jeg kan helt klart genkende det, som Ulla faktisk siger. Hvis jeg skal tage udgangspunkt i mine studerende, så kan jeg jo se på dem, at gennem uddannelsen allerede nu, så fylder dokumentationen og de faglige begreber rigtig, rigtig meget. Hvad kan man sige? Det er jo selvfølgelig vigtigt, men jeg synes også, det gør, at de studerende allerede nu tænker meget over, hvordan de skal navigere i en hverdag med mange, mange forskellige krav og forventninger. Jeg føler jo også, at de skal være meget mere bevidste om sin faglige identitet helt fra starten af, hvilket kan presse dem, og nogen faktisk ender med at droppe ud. Du siger, at nogle studerende ender med at droppe ud. Altså, hvad tænker du om det? Og føler du, at du fejler som vejleder, når de vælger at droppe ud på grund af det faglige niveau? Det er jo selvfølgelig ærgerligt, at nogle studerende vælger at droppe ud. Jeg mener ikke, at jeg som vejleder fejler, men jeg tænker mere, at det er de krav, der bliver sat til de studerende allerede helt fra starten af. De studerende, jeg har mødt, og som har haft det svært gennem uddannelsen, har jeg virkelig prøvet at hjælpe og støtte gennem deres praktik eksempelvis. Og når jeg egentlig tænker over det, så kunne jeg faktisk også godt tænke mig at tage nogle kurser for at kunne understøtte de studerende yderligere. Hvordan får det sådan til at føle som fagperson, hvis vi sådan fjerner det sådan personlige syn på det, man kun kigger på det sådan professionelt? Jeg synes, det er spændende, men det kan også være lidt overvældende. Hvis jeg skal tage udgangspunkt i mig selv, så synes jeg faktisk hele tiden, at jeg skal være på dupperne, ellers så kan jeg jo ligesom ikke følge med. Og det er godt, men jeg kan altså også godt mærke, at det kræver en virkelig stærk professionsidentitet, at man, hvad kan man sige, at navigere alle de krav, som de studerende bliver mødt med. Ja, og i dag kan jeg også godt forstå, at vi andre også har haft tid til at vokse ind i rollen over tid. Det kan være meget, altså man er mere bevidst om sin faglighed fra starten. Men Ulla, du har jo været leder i alle de her år her. Har du mødt de her unge studerende, som vælger at droppe ud på grund af det faglige niveau? Altså er der en større tendens til det den dag i dag, end for eksempel for 20 år siden? Ja, det kan jeg godt mærke. Der er en større tendens til, at folk dropper ud nu i dag, end der var for 20 år siden. Hvordan har de her forandringer ligesom påvirket din egen forståelse af, hvad det vil sige at være pædagog? Jeg har skulle gentænke min rolle. Tidligere så var jeg mig selv som en slags medspiller i børnenes hverdag. Nu er jeg også en formidler, en observatør og nogle gange næsten en social rådgiver.
Og det kræver jo selvfølgelig, at jeg balancerer mellem mange roller. Altså, hvad mener du med at være en socialrådgiver? Fordi vi skal konstant dokumentere så meget og lave underretninger og informere forskellige indsatser. Det kræver også meget tid. Så du vil mene, at din største del af tiden den går på ligesom at dokumentere og informere forskellige instanser? Ja, helt klart. Altså, det kræver meget af tiden. Det synes jeg. Hvad med dig, Emilie, som forælder? Altså, har du mærket, at der er sket en udvikling i den måde, pædagogerne arbejder med børnene på i dag? Ja, det kan jeg faktisk godt mærke. Jeg synes også, jeg oplever, at der er meget mere struktur og fokus på udviklingen og trivsel mellem børnene. Men jeg savner altså også nogle gange den her nærværende voksne, der bare er sammen med barnet. Jeg synes, at tit så virker pædagogerne meget presset, og det kan jeg specielt også mærke, når jeg ligesom har hentet mit barn og spørger ind til, hvad de har lavet i løbet af dagen. Og jeg så bare hører, at de for eksempel har været udenfor hele dagen, fordi at pædagogerne har altså skulle ind og skrive. Så der kan jeg virkelig mærke, at det rammer mig på det her med, at det faglige vægter højere, end nærværet gør. Emilie, du har jo flere børn end bare et. Kan du mærke nogen forskel på institutionerne? Nu ved jeg, at du har 2 børn, der har gået 2 forskellige institutioner. Så kan du mærke en forskel på institutionerne og de rammer, der er omkring dem? Ja, det kan jeg helt klart. Jeg har et barn, der er i dagtilbud almindeligt, og så har jeg et, der er i særtilbud. Og der kan jeg virkelig mærke, at der er meget mere nærvær på særområdet, end der er i daginstitutionen. Og det kan du, fordi dit barn startede i et almindeligt dagtilbud, før de kom over på det andet? Ja. Mit barn startede med at være på almenområdet, og så kom over på særtilbudsområdet, og der kan jeg mærke, at der er sket en klar udvikling af mit barn, siden at vi skiftede. Okay, tak for din ærlighed. Det er jo et ømt punkt omkring det der med børn. Jeg hopper lige tilbage til dig, Ulla. Jeg vil gerne vide, hvordan du har draget nytte af de her forandringer i forhold til din faglighed, der er sket. Jamen, jeg har draget nytte af forandringerne, fordi det har presset mig på mit faglige niveau, hvor jeg hele tiden skal blive informeret og være forberedt omkring udviklingen. Og det kræver jo også meget, og det gør også, at vi kan arbejde mere målrettet og med højere faglig kvalitet. Og faktisk i forhold til det, Ulla hun lige har nævnt, så synes jeg, at jeg har draget nytte af det gennem det tværfaglige samarbejde. Hvad kan man sige? Da jeg oplever, at de forskellige instanser er kommet mere på banen end tidligere. Men til gengæld så betyder det også, at man skal dokumentere en del mere, og det kræver virkelig meget. Det gør det. Det du siger, Bettina, kan jeg i hvert fald se som forælder, det giver rigtig god mening. Som forælder kan jeg faktisk godt mærke, at når pædagogen ligesom er fagligt opdateret og engageret i deres arbejde, det skaber også en større tryghed for mig som forælder, at mit barn bliver mødt med den nyeste viden og en bevidst tilgang. Og det kan jeg også tydeligt mærke i forhold til, at mit barn føler sig mere tryg, når der er en fast struktur og en fælles pædagogisk tilgang. Men jeg kan også være bekymret for, om det pres, der ligesom ligger hele tiden i at skulle følge med, ligesom også skal tage det her fokus fra det nære og relationelle arbejde med børnene. Jeg har i hvert fald som forælder rigtig stor respekt for, at de klarer det så godt til, at kravene, der stilles i betragtning. Men Emilie, ud fra de ting, du siger, er du så bekymret for udviklingen i forhold til det her med, hvor meget tid der bliver taget for børnene? Ja, altså man kan jo ikke andet end som forældre være bekymret for, om der er tid nok til ens barn. Jeg kan jo kun håbe på, at der i fremtiden bliver ansat nogle flere hænder, så der ligesom kommer mere tid til den her nærvær, da vi har fundet ud af, at det jo ligesom er det, der virker bedst på børn. Jeg bliver desværre nødt til at takke af for i dag, selvom at det var utroligt spændende, og det kunne være spændende at høre mere fra dig, Emilie, hvordan det er som forælder. Jeg vil gerne sige tak for jeres input, og tak fordi I deltog i dag. Selv tak. Selv tak.